Min musikalske inspiration kommer sådan fra mange forskellige genrer. Fordi at jeg synes jeg er udsat for mange forskellige genrer i hvert fald. Jeg tror det hele startede lidt da jeg kom til Danmark som 6-årig. Og ikke rigtig havde nogen sådan musikalske præferencer som sådan. Altså man hører bare musik som barn. Og voksede op i Nordsjælland, og det var sådan lidt all white neighborhood. og jeg havde rigtig svært ved at finde min plads der. Og så tror jeg, da jeg har været 13 år eller sådan noget, havde været sådan en meget sur ung mand. Så var der en af mine klassekammerater, der viste mig en sang, som gjorde sådan et kæmpe indtryk på mig. Og det var Nirvana med Smells Like Teen Spirit. Og det var som om, jeg ligesom fandt et eller andet, en eller anden måde og channelede mine aggressioner gennem det. Jeg synes, det var sindssygt fedt. Jeg har aldrig sådan rigtig sådan lagt mærke til genre eller sådan defineret dem. Det har bare været musik for mig. Men lige præcis det der følte jeg ligesom, at Nirvana var sådan et talerør for de følelser, jeg havde. Den der, at man ikke lige vidste, hvor man hørte til, og en masse aggressioner. Uendelig mange aggressioner, jeg ved ikke, hvor de kom fra. Men så hørte jeg det, jeg synes bare, det var fantastisk. Det var dengang, jeg havde MP3-afspillere. Så downloadede jeg sangen fra LimeWire eller sådan noget pisse. Og så havde bare den sang på min MP3, og jeg gik bare og bangede den dag ud og dag ind. Og så var jeg sådan, nu skal jeg fandme... Jeg vil også være sådan der. Altså, jeg vil også være... Det var ikke så meget det der med at være kendt, det var bare... Jeg vil også være et sted i mit liv, hvor at folk vil høre på, hvad jeg siger. Ligesom han var. Så altså, nu skal jeg fandme lære at spille på et instrument. Så jeg lånte en guitar fra sådan en kirke, vi kom i på et tidspunkt. Hvor jeg bare sad med den og spillede guitar. Sådan, sad på værelset, sådan helt autistagtigt. Og lærte mig selv at spille guitar, og var sådan, jeg skal fandme lave band. Og det skal være det her, det er det, jeg vil. Og det, altså det, det gik fint nok. Så jeg lærte at spille guitar, fik spillet i nogle bands, og jeg synes bare, det har været sådan en sådan byggesten for, hvor jeg er nu i min musik, selvom det er en helt anden genre. Altså, det betyder det bare sindssygt meget for mig. Noget andet musik, som også har betydet meget for mig, det var Pantera, som er sådan et thrash metal band, som jeg også fik øjnene op for, fordi jeg var sådan, de har den der aggression, de aggressioner, som Nirvana har, men uden den der triste stemning, der ligesom er. Der var meget mere sådan energi, og det var power, det var in your face. Og synes jeg bare var sindssygt fedt. Når man ser dem på scenen optræde, så er det også bare sådan, altså det er fuldstændig, det går helt amok. Og der var bare noget ved det der, som jeg synes var fucking fedt. Jeg var sådan der vil jeg også spille koncerter, lige meget hvilken genre jeg laver. Det skal være sådan noget, hvor folk de kommer hjem og sådan skal hospitalindlægges nærmest, altså fordi at det har været så vildt. Så jeg tror også meget, at den energi, den bruger jeg i den musik, jeg laver nu. Det er selvfølgelig ikke samme genre, men altså det der in your face, det synes jeg bare er sindssygt fedt. Det betyder meget for musikken, i hvert fald for mig. Så vil jeg sige, sådan, jeg laver jo hiphop, jeg laver rap, tror jeg nogen vil kalde det. Syretrap er der også nogen, der vil sige. På musik er der også nogen, der vil sige. Men den inspiration, jeg har til det, er jo indtil videre ikke rap-baseret, kan man sige. Jeg var i byen på et tidspunkt, jeg tror det var i, jeg havde været midten af 2.G eller sådan noget. Og så var jeg på en bar med en kammerat, og så hører jeg pludselig en sang, hvor jeg er sådan, okay, hvad er det for en sang? Fandme en fed sang. Det er sådan, det er rap, men det er ikke sådan, det er ikke sådan boom-bap rap. Og jeg var sådan, så var jeg bare spørge, hvad det var for en sang, og så sagde jeg bare til en, jamen det er Drake med Best I Ever Had. Hvor jeg var sådan, hvad? Hvem er det? og det er totalt klichéagtigt, at Drake har været sådan min dør ind i rap. Men jeg synes bare, at det havde bare et eller andet, det track der. Fordi at det var sådan lidt fløde på sådan en, uden at være sådan en fesen måde. Men det var alligevel sådan blødt nok til, at jeg kunne acceptere det i forhold til den musik, jeg har hørt før. Fordi jeg hvilede med mig selv på det tidspunkt, og jeg var åben over for genre, og jeg var sådan, ej, det er faktisk rigtig fedt. Og indtil da, der havde jeg faktisk aldrig rigtig givet rap en chance eller hiphop, fordi at
på grund af min nordsjællandske opvækst, så prøvede jeg ret meget ikke at blive sat i en kasse som en standard sort person. Så jeg var sådan, jeg hører ikke rap, jeg hører ikke hiphop, jeg hører fucking metal og rock and roll, og der er ikke nogen, der skal kigge på mig og sige sådan, nå ja, selvfølgelig gør du det. Og det var bare sådan en tvangstanke, jeg havde et eller andet sted. Men efter jeg hørte Best I Ever Had med Drake, så synes jeg bare, det var, hold kæft, det var fedt. Og så tænkte jeg sådan, det kunne være meget sjovt at begynde at rap. Altså, nu lærte jeg mig selv at spille guitar dengang, så hvorfor ikke prøve noget andet? Så jeg begyndte at prøve at skrive nogle tekster, og det gik, som det nu går, når man pludselig finder en eller anden passion, som man tænker, det skal være det. Men altså, Drake har været i hvert fald defining inden for min rap-historie, synes jeg. En anden kæmpe inspiration for mig, det er Kendrick Lamar. Og det tror jeg, det er for rigtig mange rappere. Jeg sad og spillede GTA 4 eller 5 eller andet, og hørte den der Radio Los Santos der. Og så kommer der sådan en sang, og jeg er sådan, fuck, det lyder fedt. Og det var den der ADHD, som har sådan en, den har sådan en syg vibe. Totalt trippy, totalt sådan syret på sådan en, men så alligevel på sådan en mellow måde, hvor man sådan føler det. Og det er sådan, og jeg synes bare, at Kendrick Lamar er jo genial til at skrive musik. Kombinere dem beats, hvor det giver mening, det hele går op i sådan en højere enhed. Og jeg synes bare, at det var første gang, jeg hørte Kendrick Lamar faktisk. Det var gennem GTA. Og det lyder som om, jeg er fucking langsom til at opdage musik, og det er jeg måske også. Men jeg synes i hvert fald, det har gjort kæmpe indtryk på den måde, jeg skriver musik. Virkelig prøver at få, hvad kan man sige, få tænkt over, hvad jeg skriver. Og det skal ikke bare rime, der skal også være en mening. Helst rigtig mange metaforer, sådan så folk skal høre det igen. Jeg synes også, jeg vil nævne J. Cole. Fordi at, men det er sådan lidt samme kasse, som Kendrick Lamar for mig i hvert fald. Med måden at skrive musik på, og hvad det betyder, og hvad det får folk til at føle. Han droppede albumet inden det, han droppede nu. Jeg kan ikke huske, hvad det hedder. Men der var en sang, der hedder Love Yours på. Som jeg hørte, jeg var nede at træne, tror jeg. Og så hørte jeg den, og fordi at engelsk er mit første sprog, så hører jeg rigtig meget på teksterne. Og da jeg hørte den, sådan, hvad den handlede om, sådan, så fik jeg faktisk tårer i øjnene, fordi at jeg synes specielt i den her branche, så er det rigtig svært, eller det er nemt i hvert fald at huske, fuck, det er nemt at glemme de ting, der faktisk betyder noget i forhold til altså sådan ens mål. Og altså man kan meget nemt tage ting for givet. Og jeg synes bare, at det faktisk også er en vigtig sang at nævne, fordi at det er bare smukt skrevet, og det er spot on, og jeg tror rigtig mange artister løber ind i de problemer der, og får de tanker. Men han summer det bare sådan op på sådan en rigtig god måde over en mellow beat, og det synes jeg bare er fucking fedt.